Hej, jeg hedder Johan Olsen. Jeg er med i Naturkanon Juryen. Mit yndlingsnatur i Danmark findes ret mange steder. Det er sådan et sted, hvor jeg fuldstændig kan glemme mig selv og komme til at gå hele dagen, hvor jeg kun kan høre lyden af mine fodspor i skoven eller ude på stien. Der, hvor jeg ser en masse træer og buske og blomster, som jeg godt kender, og ret mange, hvor jeg tænker, wow, sådan en har jeg aldrig set før. Den var underlig. Det kan være, at jeg ser en vipstjert. Jeg er ret glad for vipstjert. Det kan være, at jeg pludselig får et kæmpe chok, fordi et rådyr springer op, og så i baggrunden kan jeg høre præstekrav nede ved stranden. Du må meget gerne skrive ind til os, ind til Naturkanon, juryen, hvad dit yndlingssted er i Danmark, dit yndlingsnatursted er i Danmark.